Børkop Højskole præsenterer Alene i Vildmarken. Slåen søv i dessen. Børkops elever er på solodøgn. Hvordan må de klare sig ude i Vildmarken? Finder de mun et sted at slå lejr for natten? Se med for at få svarene. Solodøgn med højskole. Jeg har lige gået fra lejren. Jeg har gået cirka en halv kilometer, og jeg er stærk, og det skal nok blive godt. Jeg er på vej, skal lige i Vildmarken, og blive for vildt. Nu er vi på klar til at gå ud, og vi er på vej hen for at finde et sted, hvor vi kan være. Vi har bolsjer i munden. Vi har taget 3 liter vand med, vi ved ikke, om det er lidt overkill, men nu får vi se. Jeps. Det var bare opdatering, ja. Så får du lige første live opdatering. Jeg har fundet en plads i en skov. Jeg håber det i hvert fald, at det er en god plads lige her. Mellem 2 træer og udsigt til Slåen Sø og 2 nøgne kvinder, der bader i baggrunden et sted, som råber og skriger meget højt. Så det er jo super. Dejligt stille døgn. Ses. Hello there. Status er en bivak er for kort. Someone help me, please. Er tasken pakket? Og nu er det bare med at komme ud af. Jeg har fundet et, tror jeg har fundet et ret fedt spot på gårdet. Så nu må vi se. Herfra har jeg i hvert fald kun at sige på gensyn. Yes, status er, at jeg var i gang med at sætte min presenning op, og det begynder at regne. Jeg har cirka været hjemmefra i nu 10 minutter, kvarter, hjemme væk fra lejren. Det regner bare. Det skal nok gå. Det skal bare lige stoppe med at regne, så jeg kan sætte det her ordentligt op. Jeg har jo en hel kaj her. Min presenning er overhovedet ikke spændt ud, men jeg har lige gemt mig hen, fordi jeg gider ikke blive våd, fordi så ved jeg, at jeg bliver dårligt humør. Så humørskalaen er stadigvæk 8,5. Måske er den faldet til 8, fordi det regner, men jeg er ved godt mod. Og hvis man kigger ud på den anden side her, så kan man faktisk godt se over til lejren. Jeg ved ikke, om I kan se den. Den er jo på den anden side af vandet. Og jeg ligger lige ud til vandet. Det bliver mega hyggeligt. Ja, så det var status herfra. Jeg venter på, at regnen stopper. Og imens så vil jeg bare lige sidde her og måske lige spise en snack eller to. Nu har vi fået bygget vores overdække efter meget omrokering og mange timer. Det er spændende, om det holder tørt. Lad os bare se det sådan. Yeah. Men vi satte så alt, hvad vi har, og ligger i vores hængekøj. Der ligger meget langt ned mod jorden. Men de rører ikke. Ja. Og nu spiser vi chips. Hej, jeg laver lige en lille video deroppe. Jeg har fundet sted for lejr nu. Jeg har ved at sætte min tarp op, og jeg har fundet sted med åen, udsigt og med bålplads, så jeg kan hygge mig. Og der er faktisk også en lille hytte i baggrunden, som er et das, så det bliver ikke meget bedre. Ja, så nu vil jeg sætte resten af tarpen op, og så få hængekøjen på plads. Hej hej! Gang, så er jeg lige ude og sondere terrænet, og det er faktisk et ret lækkert sted, jeg har fundet, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg har sat mit ly op her i en lille lysning, og så er planen egentlig, hvis jeg er heldig, at jeg lige kunne fange en eller to hjorte, som kom løbende forbi i nat. Desværre fik jeg ikke fanget noget i mit fiskenet i nat. Jeg havde sat sig på en 15-16 fisk, men jeg holder humøret højt og kæmper videre. Vi er på vejen igen. Det er så godt at være på vejen igen. Vi er jo taget på vildmarkstur, fordi det er faktisk fordi Bibelen siger en hel masse godt om at hvile sig, komme væk og sådan nogle ting. Men Bibelen siger mindst lige så meget om at tage sig af enken og den faderløse. Så jeg har besøgt min farmor. Sig hej farmor. Hej hej. Ja.
Noget af det farligste herude i vildmarken, det er at blive underafkølt. Altså simpelthen komme til at fryse meget og ikke kunne holde varmen. I dag der regnede det rigtig meget, og derfor så fik jeg en våd sok, hvilket selvfølgelig er meget irriterende. Men derfor så har jeg brugt de sidste 7-8 timer, tror jeg, på at bygge det her læ herinde, hvor jeg så tænker, at jeg vil tørre min sok. Og er lejren færdig? Er I klar, mine damer og herrer? Det er simpelthen kanten, du. Og det rykker bare maks med hængekøje og... Amen, og udsigt ned mod vandet, og nu har jeg skal til at få lagt noget soveposer lidt forskelligt ud og lige have redt op. Når det regner, det er der, hvor fiskene lige begynder at bide, så jeg har simpelthen lige rækket til her, og skal fiske med den her lille basse her, så en lille fræksag her, så det er jeg lidt spændt på at se, om... om jeg kan få lov til at få noget aftensmad i aften. Vi må se. Jeg har simpelthen fået min første fangst. Et stykke hue, venner. Ja, tak. Ja. Et meget godt bål. Og vi har jo lige haft besøg af lærerne, som også sagde, at det var ret fedt. Ja, så vi er lidt mega stolte. Og så er det blevet godt vejr, og det regner ikke, og der er bare flot udsigt. Så vi er glade. Vi er mega, mega glade. Det bliver så vildt. Som I fleste ved, så er en af de vigtigste ressourcer herude, det er jo friskt drikkevand. Så jeg har simpelthen valgt at slå lejr her ved siden af lidt rindende vand. Så jeg altid lige kan få slukket tørsten. Så nu vil jeg lige prøve at tage lidt op, så I lige kan se. Jeg har lige fået lige. Så det er altså bare lækkert. Det smager lidt af æblejuice, men det er fint. Så er klokken 9:30, og jeg har bestemt, at jeg skal til at sove. Så jeg har lige været ude og tisse af i skoven. Det var en oplevelse. Det gik meget godt, så tjek. Og så tænkte jeg lige, at jeg ville sidde og drikke en kop kakao. Eller en drik kakao. Og spise en lille bolle med Nutella. Og spise noget chokolade. Indtil videre, kæmpe fan af det her solodøgns halløj. Genialt koncept. Vi er kommet til lejren. Der er begyndt at blive lidt mørkt. Vi har hængt vores lanterner op herover. 4 styks. Det er super hyggeligt. Der regner lidt, men det er ret hyggeligt, fordi vi ligger i tør vejr. Det går godt her hos os i lejren. Det er ved at være sovetid. Så vi lige har besøgt lærerne. Og det var mega hyggeligt. Mm. Så har vi spist slik og snacks og sådan noget. Og vi har vores lanterner herovre. Og ellers så skal vi bare til at sove. Jeg har lige set, der er dyr. Det var bare virkelig sødt. Og jeg var virkelig glad for at sove. Ja, jeg fandt shelteren. Opdatering. Jeg fandt ud af, hvad det var. Det er Silas. Hej. Så nu sover Silas og jeg i samme shelter. Klokken er sent. Og det regner en lille smule. Men det er okay. Vi har det varmt og godt. Så er det morgen. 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 Og vi har sovet godt. Ja. Men kæft, det var koldt. Ja. Vi fryser meget nu, og glæder os meget til, at vi skal hjem. Mm.
Nu har vi sovet her nok. Status er klokken, den er 8:30, og vi er lige vågne. Og Laura, hun ligger her, hun er helt oppe nu. Der er mega flot, og solen den skinner, og fuglene de synger. Og vi skal til at pakke ned, men det gider vi ikke helt, så vi venter lige lidt. Godmorgen. Så er klokken 8, og jeg er lige vågnet i min dejlige hængekøj. Og ved I hvad, solen den skinner. Jeg synes faktisk, det er gået overraskende godt. Så det kunne det godt være, at man skulle gøre det igen en gang. Hvem ved? Så har jeg pakket mine ting. Et solstøjn, det ville bare anbefale det 10/10. Gør det. Det var virkelig sjovt, og det var slet ikke så skræmmende, som jeg troede. Og ja, nu kan jeg ligesom sige, at jeg har gjort det. Det var ret fedt. Så ja. Godmorgen. Så er vi vågnet. Oh. Det har været lidt koldt i nat, synes jeg. Godmorgen. Det har været lidt koldt, men vi har lagt mega godt i vores soveposer, og vores telte har holdt. Så det har været hele natten. Og vi er ret imponeret. Til solskin. Og jeg børster tænder. Hej vloggen. Vi har valgt at skyde genvej hen over en våd eng, som går hen til Virkelund. Vi satser på, at det at gå stiksyd bliver en stor fordel, som får os frem i tide på hvad, en halv time eller hvor meget vi har. Vi kommer nu, Carla. Vi går ind over en mark, og vi er der lige om lidt. Ja. Ikke også, Silas? Det håber vi. Jo. Tror kan flytte bjerge og marker. Vi lige har haft ringet til Carla. Hun sagde, at vi skulle gå den mest direkte vej, så nu går vi på asfaltvejen. Ja. Så nu er vi der om en time. Nej, nok nærmere en time. Ja. Men lige om lidt. Ja. Vi er nået hjem. Yes. Vi klarede det. Vi er gode. Gode ben. Det hele kører. Og vi har fået rundstykker. Og vi har overlevet. Ja. Alt blev godt i sidste ende. Vi gør det alt. Optimismus.